Placeringen af højtaleren hjemme hos dig er rigtig vigtig for, om højtaleren spiller som den skal. Grunden til det er, at 70% af den lyd, du hører, rent faktisk er refleksioner fra enten væg, gulv eller loft. På den måde vil vi gerne placere højtaleren sådan, så lyden og de refleksioner, der kommer fra rummet, giver en ensartet, balanceret lyd, der gør, at den lyder, som den bør gøre. Her kommer lidt råd og lidt vejledning for, hvordan du bedst muligt sætter din højtaler op hjemme hos dig. Er det i den forbindelse vigtigt, om basporten sidder foran eller bagpå? Nej, ikke rigtigt. Basporten spiller det samme bas som højtalerens basenheder. Bassen udbreder sig lidt i en kugleform, hvilket gør, at det ikke har en helt stor betydning for, om basporten skyder bagud eller foran, så længe du ikke sætter den cleanet helt op ad bagvæggen. Er højtalerens størrelse vigtig for placeringen af den i rummet? Hertil kan vi sige, at ja, det er den faktisk. En lille højtaler som en bronze 5'er vil man typisk kunne placere tættere på bagvæggen og tættere på sidevæggen, end man vil kunne med en bronze 6'er. Og det er simpelthen fordi, at bassen skal have mere plads til at udbrede sig på en bronze 6'er, end det skal på en bronze 5'er, som ikke kan gengive helt lige så meget bas. Når du sætter din højtaler op hjemme hos dig selv, så er der 3 enkle ting, som du kan huske på, for at få højtaleren til at spille optimalt. Den første trin, det er at tage din højtaler og placere den lidt ude for bag- og sidevæg, sådan så der er god plads omkring den. 30-50 cm er en god tommelfingerregel, men du vil opdage, at selv små justeringer i forhold til bag- og sidevæg kan gøre en stor forskel i forhold til balance i bas og mellemtone. Nu har vi gjort det grove forarbejde og givet højtalerne den plads, de har brug for. Nu skal vi til at vinkle dem lidt mere præcist. Så det første, du gør, det er, at du sætter din lytteposition på en måde, så det danner en ligesidet trekant mellem højtalerne. Det vil sige, at der skal være lige lang afstand mellem højtalerne og fra hver enkelt højtaler ud til dig. På den måde får du den bedste lydgengivelse som udgangspunkt. Nu har du sat dig i den rigtige position i en ligesidet trekant, så nu mangler der kun én ting. De fleste højtalere har rigtig godt af en lille smule tog ind, hvilket vil sige, at vi vinkler dem en smule mod din lytteposition. Det gør vi blandt andet for at minimere refleksioner fra sidevæg, men vi gør det også for at opnå en bedre definition i stemmer og instrumenter mellem højtalerne og balancere det i forhold til, hvor bredt perspektivet bliver. Når du vinkler din højtaler, så vinkler du dem aldrig mere, end at du stadig kan se en lille smule af det inderste af kabinettet, der hvor du sidder. Nu har vi været de mest gængse tricks igennem for at få din højtaler til at spille godt hjemme hos dig. Der vil altid være mange faktorer, som er i spil, så det her vil kun være en tommelfingerregel, men det er til gengæld en tommelfingerregel, som du altid kan støtte dig efter, når du vil have din højtaler til at spille perfekt hjemme hos dig.